Har du en yndlingssang? Ja. Har du? Hvad er det for en? Nej. Ja. Det er, hvad der hedder. Den teksten er, har ret til at drømme, at vi lever. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg kan til hele teksten. Kan du måske nynne noget af den? Hej Per. Hej. Hvad for musik hører du? Dire Straits. Okay, hvad er det for en genre? Rock? Okay, ved du hvem Mozart var? Ja. Ved du hvad for musik han lavede? Klassisk. Okay, ved du hvem Jeppe Aakjær var? Ja, digter. Det er rigtigt. Hvad så med Louis Armstrong? Yes. Ja, det er rigtigt. Hvad så med Elvis? Det er også godt. Det er rigtigt, ja. Rock and roll. Den siger lidt sig selv. Ja. Hvad så med Queen? Også godt. Rock. Ved du hvem de har vundet århundrede sang? Nej. Det har de. Nå, ja, okay. Ved du hvad for en sang det er? Not Bites the Dust. Nej, det er Bohemian Rhapsody. På engelsk, ja. Hvordan har musikken forandret i de sidste 10 år for dig? Ikke til det gode i hvert fald. Okay. Hvordan har musikken forandret sig i de sidste 10 år? Altså for mit personlige synspunkt. Ja. Jeg synes, vi mangler noget substans i musikken. Jeg synes, det handler om at promovere sig selv på en måde, som gør det til, at det handler om udseendet i stedet for, det handler om musikken. Sejt.